Jeg føler mig som en sommerfugl, der lige er sluppet ud af sin puppe. En skønne lille hore. Du er den eneste, der gør mig lykkelig. Jeg har aldrig set så tyk asparges før. Din tunge, sikkert den arbejder med den. Du hisser mig op. Hvad ved du? Jeg vil som sædvanligt bede dig mundre mig lidt op. Man kan ikke være smuk nok til så smuk en djævel som dig. Hvad skal jeg med den? Skyde dig. Sæt den for dit bryst. Den er stadig varm. Lille gås. Nu kunne det have været overstået. Og jeg kunne have været færdig.